Hej, jeg hedder Lone, og det er mig, Bubber, og I booker en fotograf på den her side. Det der med at få taget billeder, uanset om man skal have taget de her billeder i forhold til det private, eller om man skal have taget det i forhold til noget erhvervsmæssigt, så handler det alt sammen om, at der er et eller andet, man gerne vil opnå med det her billede. Det kan være ret vigtigt at få talt med sin fotograf om, hvad det er, man gerne vil opnå. En forventningsafstemning, kan man vel kalde det. Der kan også opstå mange spørgsmål, når man står og skal have det her foto her taget, uanset om det er medarbejderne i erhvervsvirksomheden, eller om det er familien, der gerne vil have nogle billeder. Fordi hvad er det lige for nogle billeder, der skal til, for at vi opnår det, vi gerne vil? Skal vi i studiet? Skal vi on location ud et sted i naturen og have dem taget? Og hvad med virksomheden? Er det kun portrætter, eller er det også stemningsbilleder, der er brug for? Der kan opstå rigtig mange spørgsmål. I er velkommen til at kontakte mig, I er velkommen til at ringe til mig. Men ellers så håber jeg jo egentlig bare, at vi ses derude.